godt tænke mig at få den ud, inden jeg skal sove. Ja, det kan jeg godt forstå. En lille fledermaus. Ja, den er der. En flagermus i Shades den 17. september 2016. Det er Torbens soveværelse. Så kan han få lov til at sove lidt, hvad skal man sige, sove sammen med en... Med Batman. Med Batman. Ja. Så kan han være Robin jo. Ja, han har kostyme med til det, sikkert.